det var så roligt koldt. Beslædet, og det var en mørk aften. Men også den sidste aften på året. Nytårsaften. Og i det mørke og i den kulde kom en lille pige gående på gaden med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde rigtig godt haft tøfler på hjemmefra. Men hvad kunne det hjælpe, hvis de var alt for store? De var faktisk så store, at hendes mor havde brugt dem sidst. Og den mistede hun i det, hun skyndte sig over vejen, da 2 vogne for så stærkt forbi. Den ene tøffel var ikke til at finde, og den anden stjal en dreng og sagde, at den kunne han bruge til vugge den dag, han selv fik barn. Nej, bitte piber. Nu er der vist kommet de ulykkelige omstændigheder. Ja, det kan man godt sige. Lad mig høre, min pige. Hvad er der sket? Jamen, er du sikker på, at du vil høre det? Ja, du har da. Bare hør min ungdom. Jamen altså... Bare ud med det. Jamen, det hele startede for cirka 7 måneder siden, da jeg var til fest i parken. Det var ligesom der, det hele gik galt. Da. Hvis du scorer ind, får du sgu en kasse øl. Og 2, hvis du knaller ind. Hør det, dreng. Hør det. Det skulle du aftale. Skal du gerne have første blik? Nej. Så skal du bare lige forbi igen. Har du ikke plads? Nej, det har jeg ikke. Okay. Jeg skal også på kvæg. Jeg er faldt på dig. Har du set de blomster derovre? Ej, utroligt godt. Jeg kan købe nogen, hvis det skal være. Jeg er sød. Kom, vil du ikke med, Smokey? Jamen, jeg kender dig ikke. Kom nu, det kan være hyggeligt. Okay. Jeg tænkte, vil du ikke lade brænde? Du hylder jeg sprøjte. Ej, det er altså min første gang. Rolig nu, du er ikke den første. Okay. Ej, pas på! Au! Yeah! Nej, min pige. Nu er ikke fast dig. Vi skal have hele historien. Jamen altså, det var så der, jeg var bange for, at jeg var gravid. Åh nej! Hvorfor sker sådan noget for mig? Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med et barn. Det er ikke fair. Det var bare en eller anden tilfældig fyr ved en fest. Hvorfor tænker jeg mig aldrig om? Jeg kender ham jo ikke engang. Hvem var han? Vi skal tale med dig, Elisabeth. Det skal være nu. Hvad skete der så? Hvad ville de der? Men det var jo der, hele dramaet det begyndte. Jeg har aldrig forestillet mig, at det ville blive så slemt. Da. Er der ikke noget, der er glemt at fortælle os, Elisabeth? Hvad er det her så? Det er ikke min. Jeg er heller ikke min. Hvor du ved det godt, ikke. Det ved jeg da godt, min lille skat. Er det så bare min, eller hvad? Elisabeth, du er helt seriøs. Er det din? Jeg tænkte nok.
Hvorfor, Elisabeth? Ja, du skal altid være lidt dum. Oh my god, der er nogen af os, der kan tænke sig om. Far ser for det fjerne, men jeg skam over familien. Far er ikke sur. Far er skuffet. Pige, har du aldrig overvejet for det fjerne? Det lyder jo næsten ligesom en familie. Bare tænk, hvad mine venner de siger. Jeg ser på det fjerne. Ja, du skal så. Ingen tvivl om det. I pisker en stemning op. Hold nu kæft, Elisabeth. I skal ikke bestemme over mit liv. Hvad gjorde du så? Men det var jo der, det begyndte at blive ondt imod mig. Har du tænkt over, hvad du gør med barnet? Men jeg har faktisk tænkt meget over det. Men det er alligevel længe siden nu. Og hvad med din familie? Jeg har gjort mig mange tanker omkring det. Hvad ville jeg måske, hvis jeg blev? Ville de være ondt imod mig? Det kan du bare slet ikke finde ud af det der. Du er ikke gammel nok til at tage vare for et barn. Se hvilken skam du har bragt til den familie. Det er ikke nogen skam at bringe mit liv til den verden, om så er jeg 17 eller 33. Det er fremtid, jeg ønsker at være en del af. Men hvad ville der måske, hvis jeg tog væk? Ville det hele blive anderledes? Sikkert dejligt hver dag i dag. Ja. Gud, hvor har vi det godt sammen. Ja, med vores lille dejlige baby. Ja. Kan vide, hvordan min familie har det lige nu. Har jeg nu lidt stille uden Elisabeth? Nej, det er ikke. Det var bedst sådan. Ræk mig kaffe. Hun har altid været det store for i familien. Jeg savner hende nu alligevel. Jeg tror, jeg var hjemme. Nej, jeg har valgt min fremtid. Og det bliver ikke med den familie. Sæt dig ned og lad mig give dig et par ord på vejen. Og det skal være, at du skal gå ud i verden og føde dit barn og skabe dig en fremtid, du er stolt af. Ligesom jeg vil have gjort. Det vil jeg gøre. Men nu kommer bussen. Jeg må afsted. Lad mig hjælpe dig på vej. Hvis du gerne vil have dig
du tændte, varmer stadigvæk her. Det er mørke, du skal finde vejen til det, du vil. Bundet af din sjæl, der ligger nøgler, som viser vej til din succes. Yeah. Du kan nå det, du vil. Yeah. Everything's gonna be alright. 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 Paul? Ja, Fritz? Så du ikke den gamle dame dernede? Hun var sgu sød. Hun var sgu skidefræk. Du, Paul? Ja, Fritz? Jeg skulle til at knalde den gamle dame dernede. Ja, hun knaller godt. Ja, hun knaller skide. Skål for det. Skål. Godt lige at tage noget champagne. Jeg har ikke været den her aften. Eller morgen. Du er dejlig. Du er sgu sød. Du er sødere end mig, ikke? Jo. Ej, du er sgu sødest. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Må jeg sidde her? Ja, bare sæt dig. Har du hørt om hende fra 8. der er blevet gravid? Hende der er Cecilie. Ja, hun var til fest for et par måneder siden, og hun aner ikke, hvem far er. Ej, det var det godt nok, det er far. Ja. Ej, nu må den bus fandme godt til at komme. Hvor skal du hen? Jeg skal til fest i Fredebro. Er det rigtigt? Det skal jeg også. Hvem skal du til fest med? Ved en af mine venner, der hedder Lennart. Hvad med dig? Fuck, hvor sjovt. Ham skal jeg også til fest med. Han er en af mine bedste venner. Ej, hvor nice. Men skulle bussen ikke have været her for 10 minutter siden? Jo, det er fandme træls, at vi ikke kommer til tid. Hey, der kommer den jo. Må vi se, lille skat. Det kan være, de har stort så. Hvad så, skat? Jamen. Så fortæl mig, hvad der er galt. Mikkel, jeg er gravid. Jeg ved godt, at jeg burde have sagt det noget før, men jeg vidste virkelig ikke, hvad jeg skulle gøre. Et halvt år efter snakker Mikkel og Trine stadig sammen. En dag kommer Trine gående i parken med Tom og Baby. Det skal hun om cirka 4 måneder, når jeg er færdig på barsel. Det lyder godt. Jeg kan nok komme ud og blive socialt og sammen med os andre. Må vi se til, når jeg skal tage mig af det her? Jo tak, men skal vi ikke slås her? Jo.
Se, det er Trine. Vores barn er en ny kæreste. Tror du ikke, det er en ny kæreste? Ja, den skulle det ellers være. Jeg har set ham før. Du kan da prøve at gå hen til hende. Nej, er du sindssyg? Jeg har ikke snakket med hende, så nu fortalte hun, at jeg ved. Ej, men alligevel, det er også dit barn, og du vil ikke glemme, at hende har dem. Nej, hver gang jeg ser hende, har hun mit hjerte helt vildt. Ej, Tom, er det ikke Mikkel? Mikkel kommer gående forbi busstopstedet på vej hjem fra Lennart ved 8 om aftenen. Hey, kan blive ham der? Jeg har lyst til at komme ud. Ikke spil smart, lige dem. Nej, fandme til at på, vi har hørt en masse om ude i byen. Hvad snakker jeg om? Ja, din mor. Hallo? Jeg har fandme ikke gjort noget. Kan jeg ikke bare få lov til at gå hjem? Hvad du snakker om? Du går rundt og boller alle pigerne i byen. Ja, hvem har sagt det? Ja, alle måske. Nej, det kan ikke passe. Det er kun min ekskæreste. Er det måske ikke nok? Ja, du skal fandme ikke spille så heldig. Jamen, hvad skal jeg gøre? Du kunne måske hjælpe og vise, at du har nosser, og ikke bare lade dem hænge. Kom, vi nakker ham. Nej, det er godt. Næste morgen kommer Trine gående forbi busstopstedet med sit barn. Mikkel ligger der stadig efter tragedien aftenen inden. Sidder lidt og tænker, hvad sker der? Der har været tider, hvor vi skiltes, hvor vi vil det samme, næsten alt for ens. Ingen vil lide efter, men jeg vil aldrig, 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 aldrig undvære dig. Nej, jeg vil aldrig, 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 jeg vil aldrig undvære dig. Hej, hvad er der sket? Du er helt forslået. Jeg fik tæsk i går. Test? Jamen, tag dig med mig hjem. Jamen, du har fundet en anden. En anden? Hvad snakker du om? Hvor har du fået den idé fra? Jeg så dig med ham i går over i parken. Ej, det var min fætter. Kom, nu sætter vi os op til busstationen og tager hjem til mig, så vi får styr på det hele. Jeg har brug for en, der er ligesom dig. En, der vil som mig, og du hører på mig. En, der ikke altid er så sød og flink. En, der kræver af mig, og kritiserer mig. En, der visker mig i øret, når jeg kommer for langt ud.
Ja, det er ikke noget sprog, vi har. Der er de unge arbejdsplads. Ja, så du op med det her, og totalt kulsort i hovedet. Ja. Jeg kalder dem Knut. Ja, hvorfor dog det? De skider pisse ud over det hele i sommerhus. Er du sikker på, at det er unge mennesker, der gør det? Ja. Måske er det ulve. Ja, det står i avisen, at der er blevet set ulve ved Jels. Ja, mit sommerhus ligger i Skagen. Ja, så ved jeg faktisk ikke, altså. Skal vi ikke skåle med det? Det er sgu også lige meget. Ja. Måske er det bare store flagermus. Ja, det tror jeg. Ja, det er det. Har du noget ild? Hvad skønt i dag, var. Det er vel okay? Jeg havde engang en hund, men den er næsten lige død. Ja, den var meget syg. Det var ikke så godt. Ej, undskyld mig. Hvad er der galt? Du ligner en røv, der er træt af at skide. Ej, seriøst. Hvad er der galt? Du ligner en, hvis vandet er ved at gå under. Hvis du gerne vil vide det, så er min mand lige død. Jeg har et lortejob med lortet løn, og jeg er en elendig mor. Jeg tror slet ikke, du kan sætte dig ind i, hvordan jeg har det. Det føles som at have menstruation hver evig eneste dag. Jeg tror ikke, du er den eneste, der har det dårligt. Prøv bare at se ud. Hvis vi skal snakke om regninger, kan du lige så godt kalde mig for Stein Bakker. Min datter døde i fødsel. Min mand kan ikke få nok at stå mere. Du ved det også bare altid. Jeg duer ikke til betragtning. Hold dog op. Det er det eneste, jeg kan finde ud af. Jeg duer ikke til en følelsesklasse. Det er jo bare ondt af selv. Jeg er meget sjov at komme videre. Hang med hovedet, for
kan du bare se, min ven. Du er ikke den eneste, der har det dårligt. Nej, du har nok ret. Nu vil jeg tage hjem til mine børn. Jeg tror, jeg vil tage pizza med. Vil du ikke med? Så kan vi også tage et spil kort. Jo, for jeg har heller ikke mere mad i køleskabet. Og tuber, dem har jeg heller ikke flere af. Se, der kommer bussen. Så lad os komme videre. Giv den ene af det andet med cyklerne, eller hvad? Ja, hun sagde hendes barn døde i fødslen, og hendes mand kunne ikke få den op. Sut den op på slap, siger jeg bare. Ej, Fritzdorf! Det kommer de bare. Ja, skål for det. Jeg har længe flot for det. Fuck, vi har ikke mere champagne. Det ved jeg ikke. Den er her. Ja. Tak skal du have. Det er ikke en flaske, det kunne de fattige. Ja, jeg er heller ikke klassisk. Men skal du ikke ligge on stage? Nå, jo, det er fint. Det skal du ikke. Hvor meget er det, den der? Ikke selv meget? Nej. Jeg går sgu ud af helvede noget mere, så... Det var en sød tanke, det gør jeg. Se senere, ikke? Ja, det er dejligt. Du er sød. Du er sød. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig dybt ind i dine knogler. Ej, den er skidefuld. Nej, det er ikke engang, det er ikke engang, hvor jeg er. Bilen i stykker igen, mand. Jeg får stress, skat. Jeg står her, skal til bryllup om lidt. Jeg prøver at tænke på alle de penge, jeg har brugt på den bil her. Hvor er du egoistisk? Prøv at tænke på min kjole og mit hår. Jeg har brugt flere timer på den her dag. Ja, så prøv at tænke på alle de timer, døgn og måneder, jeg har brugt på en bil. Jeg har faktisk fået nye fælge og bredere dæk og dobbeltudstødning og de der terninger i hjulskruer, der var skåret, hva'? Når vi engang er blevet gift, så skal der være plads til det hele. Men hvad gør vi? Min far står i kirken og venter, og gæsterne har allerede ventet en evighed. Jamen, har du bilen med? Ja. Så det giv mig det. Connected people. Det er Thomas. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, det er Alexander. Min bil er lige gået ude. Okay. Hvor holder du hen af? Ja, jeg har sådan set lige kommet ind på Vojens. Jeg ved ikke helt, hvordan. Du kan ikke undgå at se mig. Okay. Jamen, er det noget, vi skal ordne på stedet, eller skal vi tage den med på værkstedet? Jeg er jo egentlig på vej til mig bryllup, så bare ordne hurtigt som muligt. Nå for søren. Jamen, vi kommer så hurtigt vi kan. Ja. Moin. Hej. Men prøv at tænke, hvordan alt det her det vil blive i fremtiden. Jeg prøver at tænke på en fed bil, jeg får til en tid. Det skal bare være en ordentlig Audi, der bare har det vildeste anlæg. Du tænker da ikke på andet end den bil. Når vi engang er blevet gift, så har vi måske et barn og hund. Der skal der være plads til det hele. Og gud, hvor kommer jeg til at se ud efter alle de børn? Der skal være plads til børnene og hundene. Vi kan sgu bare lige blive smidt på bagsiden, ellers bliver vi bare to på Audi'er. Og det hængekald, der gør mig sgu ikke noget, bare det hænger lige meget. Koncentrer du nu om brylluppet i stedet for? Jeg skal nok, men prøv at forestille hvordan det hele vil blive efter brylluppet. Jeg prøver at tænke, hvis man kunne se ind i fremtiden. Dejligt, at I kunne komme. Sæt jer endelig ned. Ja, og jeg er endelig hjemme. Det er dejligt, at I kunne komme. Ja, det har jeg godt nok også. Det er mig, der har lavet det hele. Ja, men du bruger dem alle sammen hos Fælge. Kom i gang med den kaffe. Rolig nu, jeg har så meget at se til. Det burde du lære noget af. Det er også mig, der laver det. Jeg skulle aldrig være gift. Du har ikke... Vi har været gift i 10 år, og jeg ikke ændret en skid, Alexander. Jeg skal kigge efter alle børnene. Og dig, Alexander. Vi skulle aldrig være blevet gift. Sammen vores.
danse med drejning. Og det kan godt gå hen og blive en god sag. Der bliver spillet på 2 og 3 hver eneste dag. Du kan jo sagtens bruge klingene, det kan du altså. Hvad mener du med det? Jeg kan jo se dig, når du valser ud for scenen. Folk på Billyboy med tøj og hatte efter køb fra fars side tekst. Og så synes jeg, det er grotesk, at du der ingen engang vil respektere mig, når jeg beskriver det så aggressivt. Jeg får i jakker op og lægger mig. Sørg for, at I ikke vækker mig. Jeg er så træt af det lige, før jeg brækker mig. Så jeg går lige op og lægger mig. Jeg får jakker op og lægger mig. Sørg for, at I ikke vækker mig. Jeg er så træt af det lige, før jeg brækker mig. Så jeg går lige op og lægger mig. Hvor er det typisk for mænd at trække pengene frem, når man skal tale om dine pludselige pligter med dem? Det skulle da for billigt for barnet, at du ikke vil hjælpe til. Det har intet at gøre med pengene, det er fordi du ikke vil. Det er jo mit arbejde. Hvor vildt dig at bruge det ord. Du sidder bare og leger ind i kælder som en julebord. Deltager ikke i familielivet, laver intet praktisk. Det er bare at se sig slå ud, for sådan er det faktisk. Kan du ikke glemme alle de praktiske ting? Det er jo den samme diskussion, der bare kører i ring. Skulle vi prøve at fokusere lidt på kærlighed og ånd og hvad med festforretning? Jeg har sgu kun gået hånd de sidste 2 år. Det er løgn! Du er da ikke løgn. Lige siden lille film begyndte at have dårligt lidt og nøgen. Du har ikke givet af mig hverken nat eller dag. Så du skal ikke blive for meget, når mit blik falder af. Du har selv meldt dig ud af mit liv og min krop, så det der længe af, det kan du fandme godt drop for. Du får mig ikke nedlagt ved at sidde der og skøn. Du skulle hellere spille fodbold med din søn, mens jeg går op og lægger mig. Og sørger for, at I ikke vækker mig. Jeg er så træt af det lige før jeg brækker mig. Så jeg går lige op og lægger mig. Jeg tror, jeg går op og lægger mig. Så sørger for, at I ikke vækker mig. Jeg er så træt af det lige før jeg brækker mig. Så jeg går lige op og lægger mig. Jamen, vi bliver næsten nødt til at udsætte brønderbydelser. Ja, der er vel ikke andet for. Ja, skal vi så tage en bus eller hvad? Kan vi ikke tage en taxa i stedet for? Moin. Moin, moin. Hey. Hvor er vi her? Ja, jeg tænker på, kan I nå at være bilen? Den vi skal sætte vores brønner. Den er bil. Ja, den er flot her. Ja, den er vældig flot, ja. meget flot. Ja. Nej, men jeg tror desværre, vi bliver nødt til at tage den med på værkstedet. Ja. Så vi må tage en bus eller en taxa eller et eller andet. Den ligger lige her, ja, busstationen. Så vi skal bare lige om der, eller hvad? Ja. Jeg er lige ude af smøgen, og så... Ja, skal vi så gøre det? Ja. Godt. Held og lykke med jeres bryllup. Ja, hej, godt. Mange tak. Han er ikke ud. En gammel kasse, mand. Hold kæft, hvor er den grim. Prøv at se de dæk, mand. Det er jo totalt ulovligt. Der er ingen mønster på. Ej, ja, og bremserne, mand. Den kan ikke bremse. Ej, han har ikke nummerplader på. Nej. Det er jo helt galt. Nå, skal vi lige prøve at tænke, eller hvad? Hold. Det er værd her. Nej. Hold. Der er ikke en mekaniker, der nogensinde har rørt den her. Det er jo gør det selv, mand. Prøv at se, hvad det ser ud. Godt, det ikke er min bil, der. Jeg ved, om der er strøm på sådan en. Det var der rent. Det tror jeg også. Nå. Den her ser faktisk rigtig nok. Ja. Kan du se noget? Jeg kan ikke se noget, der er forkert. Det må sgu være inde i det er galt. Ja, det tror jeg også. Nå, så må vi gå indenfor. Ja, jeg er færdig. Jeg tror sgu, jeg er sgu da vist kommet on stage, tror jeg. Jeg tror sgu, de kan lide mig. Det kan være sgu Paul, man kan se mig derovre fra nu. Kan de se mig, Paul? Ja. Ja, du ser dejlig ud derovre. Der var mere champagne ude bag i. Der var en dejlig lille minibar, der befinder i. Ja. Det er min gode ven, Paul. Han sidder lige heroppe, hvor du er. Han sidder og venter. Det er dejligt. Altså nu ved jeg ikke, om du er både fattig og blind, men han sidder lige deroppe og venter. Jeg tror ikke, du er noget, hva'? Ja, jeg er jo en af de rigeste mænd i Norden, og så kører jeg en gul Hummer. Og hvem fanden er du så? Jeg passer børn, jeg er pædagog. Ej, det er du også det. Ja.
fattige pædagoger, offentlig transport. Gud bevarer mig vel, mand. Jeg kommer nu på øvrigt. Ja, vi var egentlig på vej til vores bryllup. Ja, det har jeg. Ja, men min bil, den har jeg godt nok brugt lang tid på at polere her til vores. Det er helt vildt. Men alligevel er det din bil, der går i stykker på vores bryllupsdag. Ja. Ej, det er det godt nok også træt. Fat rubber with the they was the love of killing someone. They don't dance and just pull up my pants and do the rock away. Now lean back, lean back, lean back, lean back. Come on. Der var fandme 3 slagsmål på flasken. Hvordan kan du tænke på alkohol, når vi lige er blevet høvlet af varten? Ja, men hvad når render, så det er jo tredjeplads. Kan du fatte det? Skæs, mand! Nå, skal vi tage bussen, eller? Er det let til svin? I think it here. Big factor. Ja, vi kommer over herfra, så er jeg kan komme tilbage med jer. Okay. Nå, Det er ikke her, det er galt ser ud til. nej. Jeg kan ikke se nogen fejl i hvert fald. Det hele er bundet. Ja. Ej, Prøv at kigge. han har ikke engang fyldt benzin på, jo. Nej, en skovl, mand. Han har kørt tør. Nå, vi skal i hvert fald se en fed regning. Ja, det gør vi. Det er en regning for dumhed, mand. Han har i hvert fald benzin med. Ja, nå. Jeg vil prøve lige at have lidt på. Ja. Så, prøv nu. Ja. Så de mig lige on stage på. Jeg synes, du smuk og skidehvid ud. Tak skal de have. Ja, der var masser af champagne om i det der lysskab. Det skulle det der sprite, Fritz. Ja, det er kraftigt, ikke, hvad der er. Skidefuld. Ja, det er også. Hvor er I henne? Det ved jeg ikke engang, hvor jeg er. Det er også skide lige nej. Det er også stort. Det hele bliver også meget sjovere, når rummet det drejer rundt om hovedet. Ja, bestemt. Skål derude. Listen up, everyone. We have been just informed that there's an unknown virus that's attacking all clubs. Symptoms have been said to be heavy breathing, wild dancing, coughing. So when you hear the sound, run for cover, cover, cover. What's happening? Now this is my drink, that's right. Shake it, listen, that's right. That's the motor's gonna be, that's right. Put it down for the street, that's right. That's that touch. That's that touch. Come on, pass the Dutch, baby. Shake your stuff, baby. That's that touch. That's that touch. Check that fat. Don't stop, get it till your clothes get wet. Number one.
Nå. Fuck, men det er næste, der kan styre. Ja, men der er jo egentlig også fest i parken. Skal vi ikke gå derover, eller hvad? Jo. Prøv at se pølsemanden derovre. Han er byens dårligste pølser, selvom der står med alle på en skæld. Det er dårligt. Hej, Gorm. Hey! Har jeg uden kunne tænke jer at købe en joint fra sådan en rygsæder en have? Det er helt økologisk. Nej, nå. Hvad med jer derude? Kunne I tænke jer at købe en? Vi har sådan lidt til slanserne, og så har vi lidt til de hardcore. Og hvis I kunne tænke jer, så møder mig lige op bag parken om 5 minutter, så kan vi lige fikse det. Hey, dig der med hatten der. Hey, lad komme med næven, er det ikke det, I unge gør? Ja, hey, boom. Kan godt. Kunne du tænke dig at købe en? Det er helt økologisk, så er det sprøjtefrit. Bygget fra min helt egen have. Ej, jeg ved sgu ikke helt. Pussy! Men fuck kalder du en pussy, og hvem fuck taler til mig? Det er din underbevidsthed, der snakker. Min underbevidsthed, som om, hvordan kan du snakke til mig? Hvordan kan du svare? Ja, men er det ikke farligt? Nej, det er 100% sundt, og så er det økologisk. Sundt og økologisk. Ej, jeg ved sgu ikke helt. Du sover bare hjemme med Peter. Skal du have den, eller hvad? Det er helt sundt. Det vil ikke ske noget på. Har du vildt? Ja. Skål! Hey, hvad med jer, Susanne? Kunne I tænke jer, at vi har sådan lidt til de små? Wow, jeg bliver helt skæv af det her, mand. Fuck, mand, jeg tror, jeg kan fyre det. Wow, det er cool, det her. Wow. Nu skal jeg fandme pisse. Hvad er det, jeg skulle gøre med pister? Det er frække. Hvad er du her? Jeg er 3. Det er meget frække alligevel. Jeg er 3. En god frugter, du har der. Jeg skal ikke snakke af dem. Satan, står du og rager på mig? Slap af, når du er rimelig hårder. Ja, det er bare. Ved du hvad? Hvis jeg nu ser single, hvad siger du så? Jeg er 3. Jeg er helt vild med dig. Skal du ikke være med hjem? Ej, jeg står bare her og skal ud af det. Ved du hvad? Du er bare min bedste ven. Og ved du hvad? Jeg elsker dig. Jeg er helt pjattet med dig. Wow, du bliver fandme træt. Så bliver lige slapper. Vi hygger sig. Vi vil jo bare gerne være en del af det hele. En del af fællesskabet. Skål! Pølser! Kommer til at tage rester, eller hvad? 3 rester til mig og drengene. 3 rester? Yes. Ja, så får jeg da lige først smækker jeg lige 3 pølser. 1, 2, 3 op på grill, jo. Så skal vi lige have nogle brød, ikke godt, drenge? Ja, skal det i hvert fald. Nå, ja. Vi ser da sulten ud, var, er ikke det? Jeg har ikke fået nogen aften. Jo, så skal I da komme ind til alle vores pølsevogn. Byens bedste pølse. Kan jeg love det for. Værsgo. Det står jo i vognen, jo. Ja. Værsgo, den Tak, første til dig. Tak. Hey, du vil gerne have din pølse. Værsgo. Ja. Prøv at vente lidt. Det var lige en Jan, der gerne vil have ekstra sender. Har jeg ret? Ja, det får du, når du sender det. Ja, så brænd. Værsgo. Værsgo. Nå, dreng. Hvordan smager det så? Ikke særlig godt. Ikke særlig godt? Det er gammelt, det her. Altså, gammelt? prøv at se pølsen der. Den er jo helt... Den er sgu da god. Det er jo helt rynket, det der. Prøv at se. Det er jo helt rynket. Ja. Ej, prøv lige at se den. De er jo ikke engang ristet ordentligt. Og brødet, det er jo bare tør. Nej, det er fordi det kommer på grill, jo. Nej, og ketchup. Den er jo 2 år for gammel. Du har ikke fået ketchup på. Nej, jeg kan stadigvæk se det. Nej. Jo. Nej, kan du glemte din grill, kan jeg åbenbart tydeligt se. Nej, ved du hvad? Prøv at se, den er 2 år for gammel, og der er mug der og der og der, og det samme på sinde. Den står, at den er fra 2010. Ja, jeg vil have mine penge tilbage. Så,
får ikke nogen penge tilbage, kan jeg godt love for. Forstår? Nej, for jeg vil have penge tilbage for det der. Sætter med det op i gamle. Ej, hvor er det ulækkert der. Giv mig penge tilbage, var det lige nu. Du skal ikke stå og skubbe til mig, kan jeg godt love dig for. Og skal jeg lige fortælle dig en ting, at jeg overhovedet ikke kan fordrage i den her hele hulens verden, ikke? Skal jeg fortælle dig det? Ja, kom med det. Bare jeg kan i hvert fald ikke fordrage, at folk de smiler med mine pølse. Mine gode pølser. Dårlige pølser, det der. Pengens værd, det er lige nu. Vil du gerne have, at jeg skal tage det af kostyme? Ja. Skal jeg tage det af? Der skal jeg fange. Så tager lige med. Hvorfor går de op i de små ting? Og hvorfor bliver de sure på hinanden over en lille ubetydelig ting? Og hvorfor spilder de deres chance af livet på at tage de forkerte beslutninger, når de har chancen for at blive noget meget større? Grib chancen, men grib den rigtige. Jeg er helt tosset med pølse og kung fu-is. Det gjorde mig skide sulten på. Ja, vi henter nogen efter forestillingen. Det lyder da som en glimrende idé. Ja, ikke? Jo. Så kan vi også møde det skide 6-3. Ja, det var kraftedeme frækt. Det gjorde mig sgu helt liderlig. Du gør mig liderlig på. Du er dejlig. Du er sgu sød. Skål for det. Du skulle rigere end mig. Nej, er det? Du skulle rigere end mig. Ej, nu er du sød. Du er også sød. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Kys mig. Kys dig? Ja. Ej, vi er skidefulde. Ej, det er bare for sjov. Du er sgu dejlig, min ven. Lige måde. Dejlig. Adieu. Adieu.
Synes du ikke, det er nogle dumme børn, der bare langt som træls? Skal I så opføre ordentligt? Dumme mand! Nej, nu ser jeg godt ud. Skal I så tige stille? Jo, dumme børn! Så skal du helvede ikke snakke til de børn der. De har lov til at have deres barndom i fred. Og det havde jeg fandme ikke dengang der. Du pisker en stemning op. Ja. Men så min barndom ud. Jeg kan fandme ikke have dem. Ja, det skulle da dig, der var ballet mig syg. Ja, du sagde, du var på pengekøller. Jeg har fandme ikke råd til den møgunge. Ja, jeg skulle da heller ikke. Gud selv og selv din billige møgsone. Det er ikke mig, der ligger og knæpper min kælling over for 69. Mor, er der sket noget? Helt op, bare det skid! Mor? Mor? Hun er da klam. Ja, er det klar? Nej, jeg siger, hun er klam. Jeg troede, du sagde, du var klar. Der. Nu skal jeg huske på sagt til James, at vi skal vaske vores tøj. Og det skal pudses og poleres. Og hvor næsten kommer også til middag. Ej, lille fjern.
Altså, Kåre, det er skidt med dig, men jeg er kraftigt ved at være træt af det her teaterpis her. Ja, det er jeg også. De bliver så liderlige at sidde så bumstille. Ja, jeg synes det værste er, at de udstiller sådan nogle færdige nogen, som om det skulle være kunst eller sådan noget. Skal det kraftedeme ulækkert? Ja, jeg synes kraftedeme også, det er klart. Det skulle da lige meget. Det er lige meget. Gør vi har det godt, ikke? Ja, men jeg kan ikke se en skid. Jeg kan heller ikke sige. Hvor er vi henne? Jeg er skidefuld. Jeg er også skidefuld. Skål for det. Råbe snurre rundt. Ja. Spin my head right round. Jo. Hey, drenge, det er Sofie. Skulle du lige med hende? Hey, Sofie, er du okay? Nej, det er bare det med min bror. Hans kræft er blevet meget værre. Har han kræft? Lægerne siger, at måske kun har et halvt år tilbage at leve i. Var ikke fair. Tænk, hvis det var mig, livets tvillinger. Jeg vidste ikke, hvad jeg skal sige, men bare ved jeg er for dig. Husk det. Tak. My life be like, ooh, yeah, ooh. My life be like, ooh, yeah, ooh. Hey, Mimmi, kommer du? Nej, jeg er lige midt noget. Og hvor er det, du tager forleden, mand? Du er mega syg. Ja, man. Det smager som en skide dansker. Hvor sagde sådan skiver til os? Nok 20 eller sådan noget. Nej, han var altså kun 4 år. Nej, stop det. Jeg er lige midt noget. Jamen, Mimmi, de fucking rocker. De vil smadre os. Jeg skulle da fucking ligeglad med. Jeg sværger. Nå, fuck dig, Mimmi. Fuck dig, de skider. Jeg kan komme i militæret. Det siger VS! VS! Han siger, jeg skal i form. Mimmi, du kan hjælpe ham. Glad! Nej! Hey, kom op, mester. Tak. Er du okay? Jeg skal i form. Jeg skal i form, så de siger VS, så jeg kan komme i militæret. Jeg skal have noget at drikke først, og noget at spise. Hvor må du tage det? Du skal altså lige holde noget for mig. Du må godt drikke noget. Ja, tak, mand. Glæde. Nej. Tak det hele, mand. God tur, mester. Hvorfor sker der så meget omkring mig? Sofie, stop det der. Du er en super skøn pige. Jeg vil altid være for dig. Husk det. Lige over. Nå, men mand på busstationen. Jeg giver pappizza og bier. Ej, men jeg ved ikke helt. Hun er min bror. Så Sofie, du har brug for at komme på andre tanker. Kom nu. Okay, men så bare en aften, hvor han ikke er i mine tanker. Sådan noget. Jeg ved ikke, den har aldrig lyst til at jeg synes, det kunne være spændende at vide noget om så. Nej, egentlig. Tak, smukke pige. Skal jeg spørge din hånd? Kom her, lad mig se. Lad mig se. Du har haft et langt og lykkeligt liv, men der har været nogle problemer. Nogle problemer, som nok skal gå over. Sofie, kom nu. Nå, kæreste ikke lige, hva'? Han er ikke min kæreste. Men kan du spørge noget mere? Ja. Du får et langt og lykkeligt liv, og alt bliver godt igen. Nu du kun skylder os 100 penge. Hvad? Sofie, kom nu. Kom nu, Sofie. Giv os penge, mand! Men hørte du ikke, hvad hun sagde? Sebastian vil snart blive rest, det ved jeg. Jeg skulle bare sætte det særligt på bussen. Mor, Sebastian vil snart blive rest, det har jeg lige fået spået. Det er din bror. Du må hellere skynde dig hjem.
Skal jeg få lidt hjem eller noget? Ej, jeg tror bare, det er brug for at være lidt alene. Okay, så lov mig, at du ringer til mig, når du kommer hjem. Skal jeg nok. Okay, så smutter jeg. Vi ses. Hej, min ven. Tak for hjælpen. My life be like, ooh, yeah, ooh. My life be like, ooh, yeah, ooh. Et brødtjek til mig alligevel. Okay, vi skal en tasse på den sidste bånd, så vi er lavet. Fuck, du nice, mand. Fedt lavet med. Ej, sådan noget bånd, jeg er der til uge siden. Hvad sker der for mig? Det er vores ret. Nå, ja, undskyld. Det var meget imod din vilje. Alligevel fik du ramt på mig. Det værste at bære den efterladte, når nu en rejser deres vej. Og selvom du er væk for altid, så vil jeg ikke græde mere. Jeg vil lade som om du lever og har det godt nok der hvor du er. Er der nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget som jeg gjorde? Nogen der får dig til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare de nu godt nok? Kan du flyve rundt i luften med de andre i dit flok? Og jeg ved at du er optaget i det store englekor, og du synger endnu smukkere end vi har hørt her på vores jord. Men er der nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget som jeg gjorde? Nogen der får dig til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare at du har det godt deroppe, og de andre de kan se hvor dejlig du er. Håber bare at du når det, alt det du ikke nåede her. Se de positive sider, du har ingen fjender med. For bitterhed og nederlag findes bare ikke der. Tænk hvor ofte du blev ydmyget af folk der ingenting forstod. Du ville have at jeg skulle tilgive, og jeg prøver at gøre det nu. Men er der nogen i himlen, der kan elske dig lige så meget som jeg gjorde? Nogen der får dig til at grine lige så meget som jeg. Jeg håber bare at du har det godt deroppe, og de andre de
big bad. Ja, det er Christian. Det er far. Hej, hvor er du hen? Jamen bare over i parken, og jeg skate med Tue. Nå, jeg skulle bare lige høre, hvor det var henne. Jeg skal lige tage min mor. Hej, hvorhen er du? Ja, bare over i parken. Pas nu godt på, at det kunne gå galt. Ja, jeg styrer på det, mor. Okay, vi ses. Ja, hej. Ja, så var det dame, eller hvad? Nej, det skulle min mor. Hun ligger sådan her. Nej, hun skulle ikke lækker. Skal vi lige prøve at se den her? Så kom da. Ja, det kan jeg fandme gøre meget bedre, det der. Ja, så kom med. Er det ikke fint? Hej. Hej, babe. Hvad så? Ikke så meget. Kommer ikke hjem til mig, så find i aften. Det kan jeg godt. Der er I eller hvad? Skal vi sagtens? Ja, kan jeg godt. Det kan vi godt sige. Okay, vi sørger for popcorn. Godt nok. Ses, Pia. Ses. Hej. Vi ses. Nå, men skal vi bare skate videre, eller hvad? Ja. Så siger vi, det kommer først der, eller hvad? Ja, vi gør. Ja. Og så? Nej, Christian! Christian, er du okay? Christian! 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 Ja? Snakker jeg med Christians forældre. Ja? Jeg vil bede jer komme over i parken så hurtigt som muligt. Så der er sket et trafikuheld med os selv. Det er trafikuheld. Vi kommer med det samme. Jo, der er. Så der her. Har du kørt det? Hvad er der sket? Det er fordi ham og Tue, de kommer kørende, og så kører de ind i en bus. Nej, nej. Så vi kører ned i bus. Det ved jeg ikke, men der kommer en blok, der hedder Tue. Det ved jeg heller ikke. Vi går og kører. John. Hvad er der sket? Jeg vil gerne have CD'er nu. Ja, selvfølgelig. Jeg søn Christian var over at skate her i parken tidligere i dag. Han kørte ind foran en bus og desværre meget hårdt kvæstet. Ja, er han i livsfar? Desværre, ja. Jeg ved, det er svært. Det skal nok gå. Du skal bare tage dig tiden. Tiden lader jeg alle sår, men du skal vide, vi er her for dig med rette. Har du lyst til at ringe til Christians forældre og arrangere en mindehøjtidelighed? Ja, det synes jeg lyder som en god idé. Så gør vi det. To forældrepar arrangerer en mindehøjtidelighed for Christian, hvor venner og familie deltager. Først vil jeg gerne takke jer alle sammen for at være mødt op i dag til min søns mindeholdtid. Nu vil vi starte med at have 2 minutter stillhed for min søn Christian.
tiden uendelig. Slet ikke som nogen af jer, og alle dem fra vores kvarter, nej. Så jeg beder, kunne I ikke tage godt imod ham, for det er ham, jeg elsker, lad være for hård ved ham. Han er slet ikke ligesom jer. Han vil ikke forstå det, hvis han ser, hvor det kan være. Lad nu være, tag ham med. Han vil tage mit hjerte med, når han går. Lad være at tvinge ham væk fra mig. Ja, Christian, jeg har skrevet et digt til dig, og det lyder sådan her. Livet er en måde. Vi skal leve den med måde. Passe på, hvilken vej vi tager, for ellers døden vi smager. Vi mennesker, vi kommer og går. Ingen har været her i mere end 1000 år. Men historier har vi fortalt hinanden. Gine hver tid sidde inde bag dem. Farvel, Christian. Jeg ved, at det vil blive en rigtig, rigtig svær tid for mig. Og jeg savner desværre allerede rigtig meget. Og nu har jeg siddet her ved dit skateboard, kommer jeg til at tænke på alle de ting, vi har lavet sammen. Og ikke mindst alle de minder, det har givet. Men en ting, det skal du i hvert fald vide. Du har altid været min bedste ven, og du vil altid være det. Jeg elsker dig, Christian. Først og fremmest jeg vil gerne takke jer alle sammen for den store støtte, jeg har været. Det her er en utrolig hård tid for mig, men ikke mindst for min kone. Vi savner ham allerede utrolig meget, men når jeg tænker tilbage på de ting, vi har lavet sammen, så bliver jeg glad af det. Du ved, at du var en god og en pligtopfyldende søn. Og jeg har altid elsket dig. Hvil i fred, Christian. Thank you.